Hej alle sammen. Vi er som sagt nået til lektion 11 og punkt 4.7, egne holdninger og egen adfærd. Og det er så egne holdninger i trafikken, og ikke jeres politiske holdninger eller hvilke holdninger I har til diverse ting. Holdninger. Læringsmål. Eleven skal kende betydningen af egne holdninger og udvise defensiv færdselsadfærd. Og hvad vil det egentlig sige at kunne udvise defensiv færdselsadfærd? Vi har nogle holdninger, som vi er pålagte, når vi befinder os ude i trafikken. Og de her holdninger vil vi kigge lidt nærmere på. Kender I det, når man kommer lidt for sent ud af døren og har virkelig travlt og bliver virkelig stresset over, at man bare skal nå frem til tiden? I de her tidspunkter, der skal man mere tænke på ens holdninger og ens adfærd, fordi det er netop her, hvor at man kan komme til ulemper og unødige ulemper over for andre trafikanter. Og de holdninger, vi er pålagt at besidde, når vi bevæger os ude i trafikken, er således: man skal altid være positiv og hjælpsom, selv når andre trafikanter begår fejl. Så det går ikke med, at man bliver sur over en eller anden glemmer at orientere sig, når han bakker ud af en parkeringsbås. Man skal være særlig hjælpsom og hensynsfuld ved passager og vejarbejde. Der går vejarbejdefolk rundt og arbejder derude, så det er vigtigt, at man viser hensyn, og der kan forekomme ting og sager derude, da det også er en arbejdsplads. Man skal være særlig hjælpsom og hensynsfuld over for køretøjer under udrykning. Det siger lidt sig selv. Der er en ambulance, der skal forbi. Så bliver man nødt til at være hjælpsom. Man skal være forstående over for andre trafikanter. Vanskeligheder i trafikken, altså det kunne være manglende stedkendskab. En eller anden tysker, der leder efter Tivoli, men kører rundt på Frederiksberg Allé, så han kører rigtig langsomt og er helt forvirret over, hvor han skal hen. Man skal være forstående over for andre trafikanters manglende rutine som fører. Og det kunne jo være, at når vi kører ude i, vi kører ude i det skolevognen, og der er en eller anden, der synes, vi er lidt langsomme til at i gang sætte ved grønt lys. Øh, ja. Ja, så kan vi lige se ham her, der kører sin egen verden og råber de andre. Han skal bare frem. Så har vi så, man skal være forstående over for andre trafikanters ønsker om at komme hurtigere frem eller langsommere frem end en selv i trafikken. Man skal være forstående over for, at andre, især ældre trafikanter, udviser forsigtighed i trafikken. Og det kunne være gamle Ole, der kører bil en gang om ugen, der tænker, at han skal ud og hente croissanter til Else. Men det er længe siden, han har kørt, og ikke nok med det, så er hans reaktionsevne, som vi har snakket lidt om, den er dalet lidt med tiden. Så han kører rigtig forsigtigt. Så skal man må aldrig lade sig påvirke eller ophidse af andres fejl eller letsindighed. Og det kommer vi lidt ind på, for det der kommer et helt term ud af, altså både den her, og man må aldrig føle sig fristet til at lade sig provokere eller til at begå uforsvarlige handlinger. Så det kan jo være, man bliver sur, og ja. Og man skal altid være forudseende og risikobevidst, når man bevæger sig ude i trafikken. Så overblikket er vigtigt. Ja, så kommer vi så lidt tilbage til det her med vejvrede, og man bliver sur i trafikken, fordi det har fået sin helt egen betegnelse, netop fordi, at der er rigtig mange, der ændrer sig måske lidt, når de kommer ud bag rattet. Og hvem er det egentlig, der bliver vred i trafikken? Altså, sikker trafik har været ude at lave nogle råd og noget viden omkring det her, og de siger, jo ofte man kører i trafikken, og jo mere stresset man er, jo ofte reagerer man med vrede. Bilister er ofte involveret i vejvrede end cyklister, og mænd er ofte involveret i vejvrede end kvinder. Så vi skal, nu når vi bliver bilister, så skal vi virkelig tænke over det, og også unge mænd, vi må lige prøve at dæmpe lidt på testosteronen og alle hormonerne, når vi er ude at køre. Jeg ved godt, at vi er gode bilister alle sammen, men vi skal være hensynsfulde ude i trafikken. Det var dagens lektion.